Afrikas længste flod, Nigerfloden, giver liv til dyr og planter og til de folk, som bruger flodens vand til dyrkning af afgrøder. Floden skærer sig gennem landet. Det samme gør en af Malis få asfalterede landeveje. Og det er på den vej, vi nu kører, igennem små landsbyer og igennem buschen, hvor alt står stille her i tørketiden. Vi er på vej til en landsby ca. 300 km fra hovedstaden Bamako. Og mens vi kører af den støvede vej, så er landsbyen ved at forberede dagens radioprogram. En gruppe af byens børn og unge er i denne uge hovedpersoner i det 30 minutter lange ugentlige radioprogram, den min søn kun kan. Hver uge kommer radiofolkene ud i en ny landsby. Programmet optages direkte og sendes senere ud på mere end 20 forskellige radiostationer over hele landet. I Mali er der 230 lokale og landsdækkende radiostationer. Et ganske imponerende tal, hvis man sammenligner med andre afrikanske lande. Man har choisi la radio comme médium de promotion de ses droits par les enfants. Et non autres médias qui sont les radios, disons la télévision, l'internet, qui n'est pas accessible à la majorité des enfants. C'est la radio. Il est moins cher, il est le plus répandu et le maximum de population a accès. Monsieur Bedo er projektleder på radioprogrammet Den Insane Kunkan. Det er børneradio på malisk. Børnene fra landsbyen er værter, og de medvirkende er lokale beboere. L'idée de radio des enfants, l'émission Kunkan, c'est d'abord permettre accorder la liberté d'expression aux enfants. Parce que la majorité des enfants dans nos communautés n'ont pas accès à la liberté d'expression. Hver uge behandles et nyt tema i programmet. Og det er børnene, der bestemmer, hvilket emne, der skal diskuteres. Der kan være temaer om omskæring af piger, om vold på børn, om børnearbejde eller om børneslaveri. I dag er emnet pigers ret til at gå i skole. Ils ont choisi ce thème parce que il y a la majorité des enfants, surtout les filles, qui sont dans les familles, qui sont auprès de leur maman, auprès des parents, et qui n'ont pas accès à la scolarisation. Donc ça fait que ce droit d'accès, d'aller à l'école, de fréquenter l'école, n'est pas respecté dans cette communauté. En kvinderetsforkæmper fra storbyen er inviteret til at deltage i programmet. Hun forklarer ikke bare landsbyen, men alle programmets lyttere, hvorfor det er så vigtigt, at piger får lov til at gå i skole. I programmet tales Bambara, et stammesprog, der forstås af ca. 80% af Malis befolkning. Elle a parlé d'abord pourquoi il est important de faire la promotion des filles. Elle a aussi parlé du comportement négatif des parents vis-à-vis des filles. On les utilise dans les travaux traditionnels, domestiques. Dans beaucoup de cas, on les inscrit à l'école, mais à l'âge de 14 ans, 15 ans, on les retire pour les donner en mariage, qui est le mariage précoce. Udsendelsen slutter med, at de børn, som har været med som værter, får en gave. I dag er det en transistorradio.
Radioen er det mest udbredte medium i Mali. Internet og fjernsyn er der ikke mange, der har råd til. Radioen er forholdsvis billig, og det er igennem den, de fleste i Mali får deres information. Selvom det er tunge og alvorlige emner, der diskuteres i dagens program, er alle i højt humør. Den Minsen Kungan er nemlig også fest og farver, musik og masser af humor. Ja, selv den gamle høvding er engageret.